Hej, det er Hans Henrik fra Nordisk Jagtshop. Vi vil i dag tale om buksen Trysil 2.0 fra Norske Fullmundur. Den fås i de to farver, camouflagen, som jeg har på, og så den brune her, hvis man er mere til det ensfarvede. Stoffet er en genbrugspolyester, og det er slidstærkt, det er blødt, så du derved kan bevæge dig lydløst igennem terrænet. Bukserne er også forsynet med en membran, deres egen Mundotex-membran med en vandsøjletryk på 10.000, som gør, at bukserne de er vandtætte. De har yderligere gjort det, at de har monteret membranen på indersiden af yderstoffet, så man ikke har en membran, der sidder inde i bukserne og knitrer, når du bevæger dig rundt. Buksen er forsynet med en lynlås hernede ved støvlen, nede ved anklen. Og indvendigt har vi det bløde mesfor, som gør, at buksen er behagelig at have på, og så medvirker de også til at transportere sveden væk fra kroppen. Der er 3 knapper her, så der er mulighed for at spænde den fast omkring støvlen, så der ikke kommer noget op igennem buksebenet. Går vi længere op, så er der lårlomme. Der er lårlomme på hvert ben. Og bag ved lårlommerne er der faktisk udluftning. Hvis man er ude at bevæge sig, og man kommer til at svede, så er der mulighed for at lukke op her og få lidt varme ud. Og der er et net i, så der ikke kommer insekter og ting ind i bukserne. Længere oppe har vi en almindelig lomme her, dyb, og den er skåret lige her, så vi ikke har tingene til at falde ud af lommen, når vi går rundt. Ydermere har den faktisk også en baglomme, hvis man ynder at bruge det. For at få den optimale pasform på buksen, er de forsynet med elastik over i lænden, og derudover er der i begge sider mulighed for velcro-justering, så man kan få den til at passe perfekt til en selv, så man kan have bukserne på i flere timer, og der ikke er noget, der spænder, når man kravler op i tårnet. Kunne et par Trysil-bukser fra Norske Fullmundur være noget for dig? Jamen så klik ind på vores hjemmeside nordiskjagtshop.dk. Der vil være informationer om både tøjet og om Norske Fullmundur. Vi har fri fragt, og skulle du få de forkerte størrelser, eller du fortryder dit køb, jamen så har vi også fri returret.